Jeg hedder Laila Balser, og jeg arbejder som parterapeut i Haderslev, og jeg har fået kendt til at shine min hjemmeside op. Det var en old-fashioned udgave, jeg har liggende gennem mange år, og den trængte virkelig til at få en overhaling i den måde, den fremstod på. Jeg kan kun give mine varmeste anbefalinger til Hello Digital, kendt som er ejer af den virksomhed. Jeg har 4 spotord, eller 4 ord, som jeg synes, der kendetegner Kent rigtig meget ud fra den måde, jeg har oplevet ham på. Det ene er, at han er enormt behagelig. Han er stille og rolig i hans måde. Det betyder virkelig noget for mig, at jeg føler mig hørt og mødt, og jeg kan følge med i processen. Det er virkelig, virkelig unikt at kunne det her, han kan. Han er enormt lydhør, det hænger selvfølgelig sammen med det andet. Han lytter til, hvad jeg siger. Han lytter ind i det. Han lytter ikke bare, han lytter ind i det. Han sætter sig ind i, hvem jeg er som person, og hvad det er for en virksomhed, jeg har. Så har jeg oplevet ham enormt effektiv. 1, 2, 3, så svarer han på mine spørgsmål og responderer på det, vi samarbejder omkring. Det sidste, og der er sikkert meget mere at sige, men det er det her, jeg har hæftet mig ved, det er, at han er grundig. Han er grundig i detaljer, så han gør sig også virkelig umage for, at jeg skal forstå, hvad det er, der sker på min hjemmeside. Det er enormt tillidsskabende, og det er trygt for mig. Det har været en tryg proces for mig. Det, at jeg har været med i hele processen, det gør også, at jeg hele tiden har kunne følge med. Jeg har ikke sådan følt mig frustreret over, hvor er vi henne i processen. Og det er virkelig unikt at have en i baggrunden, som der sidder og arbejder med noget, man ikke selv har hånd i hanke med, at man ved, hvad det er, der foregår. Det er et super flot design, jeg har fået. Altså, jeg bliver bare varm og rolig og glad, når jeg går ind og kigger på mit design nu. Jeg skulle lige vende mig til det nye, sådan er vi som mennesker, der har vaner. Men altså, hold nu kaje eller kæft. Det er bare simpelthen unikt. Jeg kan varmt anbefale Hello Digital, Kent. Brug ham, hvis du står og mangler hjælp til din hjemmeside. Hej.